dengang jeg fik muligheden for at få mit eget hotel, var der ikke så mange andre muligheder. Det hotel, som blev til det første Sleep Hotel, var egentlig et projekt, som min tidligere, eller daværende arbejdsgiver havde kigget på som et projekt. Men det kunne ikke lade sig gøre ud fra hans betragtninger. Og så fik jeg bare muligheden for at få lov til at lave en lejekontrakt med ham, der udviklede hotellet. Og det var så det var lidt tilfældigt, eller en chance, der opstod, som jeg bare greb, uden at tænke specielt meget over det. Jeg tror, det der med at blive selvstændig har ligget naturligt til mig og min familie. Vi har alle sammen, mine forældre, mine bedsteforældre, og har alle sammen haft egen forretning. Så det var ikke noget, der skulle tænkes så meget over. Nu er det 20 år siden, men det virker jo som om det er 15 år siden. Så vi er i dag, når man får muligheden, så skal man jo bare gribe den. Det var helt sindssygt. Altså, mine børn er jo blevet store på den tid. Det er jo helt vildt. Altså, for 20 år siden var det som det var for 3 år siden, 5 år siden. Sådan føles det. Og det er jo fordi det har været sjovt. Man skal huske, når man laver noget, så skal man gøre det, fordi man synes, det er sjovt. Og det har været sjovt i 20 år. Og jeg tror, det er rigtig vigtigt, når man går på arbejde, så skal man kunne lide det, man laver, eller man kan se et formål med det, man laver, så man egentlig glæder sig til at komme ud og gøre det, man nu gør. Og sådan har det været for mig i samtlige 20 år, selvom der selvfølgelig har været perioder, hvor det har været hårdt og svært og bekymrende, men så har det været en fantastisk sjov at rejse sammen med en masse fantastiske mennesker. Ja, det var heldigt. Altså, timing er rigtig vigtigt. Altså at noget eksisterer efter 20 år, det synes jeg ikke må være. Det er jo ikke et mål i sig selv, men da jeg åbnede for 20 år siden, var det jo ikke med en tanke om, at det nogensinde skulle stoppe igen. Altså det var ikke, det blev startet, fordi at jeg havde en idé om, at vi kunne gøre det her og fortsætte med det. Og det har sådan set været tanken hele tiden, at det var noget, der skulle have lov at udvikle sig positivt sammen med nogle mennesker, som havde lyst til at drive det videre. Og det skulle ikke bare være et hotel, det skulle helst være 2, 3, 20 hoteller, og helst lidt hurtigere end 20 år, vil jeg sige. Men ting tager tid. At jeg ikke møder dagligt ind på et hotel og ser gæsterne så meget mere. Så det er mest for mig selv, at der er stor forskel på, hvordan virksomheden er i dag, og hvordan den var for 20 år siden. Altså jeg kommer jo fra drift, så dengang var det jo ikke unaturligt, at jeg tjekkede en gæst ind, eller gik ned på et værelse, og jeg hjalp housekeeping, eller tog morgenmaden, eller rydde bakker, eller altså alle de der ting, som vi egentlig gør i dag, laver jeg stadigvæk. Men den største forskel for mig personligt er, at jeg møder ind på et kontor, i stedet for at møde ind på et hotel, og et kontor på et hotel. Men for virksomheden generelt er det jo, at vi er blevet større, og er blevet mere i gåseøjne en rigtig kæde. Altså jeg ved ikke, om man kan sige, at man har et yndlingshotel. Man kan sige om yndlingslocations måske. Altså, og nu er jeg jo aalborgenser, jeg kommer fra Aalborg, så jeg bor oftest på et hotel i Aalborg, for det første fordi det er længst væk, og for det andet fordi det er der, hvor min familie bor. Så det er måske et yndlingshotel, men det er mere på grund af location, end det er på grund af det fysiske hotel. Nu synes jeg faktisk også, at det fysiske hotel fungerer rigtig godt operationelt, så derfor kan jeg godt lide det. Men det ligner jo rigtig mange af de andre nyere hoteller, som vi har, så på den måde er det måske bedre at spørge om, hvilken generation af hotellerne jeg bedst kan lide. Og der synes jeg, at det vi laver nu er væsentligt bedre, end det vi gjorde for 20 år siden. Om 20 år, det er jo 5 minutter eller 5 år, eller hvor lang tid nu er sådan timingmæssigt i hovedet.
Med et 0 bagefter måske, men altså i antallet af hoteller. Men det fysiske produkt, hvis man kigger på, hvad der er sket med det fysiske produkt over de her 20 år, så er der ikke sket så meget. Det er alt det, vi kan kalde staffage, altså alle de pæne ting, møblerne og farverne på væggene. Men det fysiske produkt i størrelse, det er 17,5 kvadratmeter stadigvæk værelserne har. Badeværelserne har ændret sig en lille smule i design, men det fysiske produkt er meget det samme. Der hvor jeg tror og håber, det er kommet hen, det er, at vi har skabt en virksomhed, hvor der er endnu flere personale, der bliver tiltrukket til branchen, som måske et første step ind i en fantastisk verden, som hedder hospitality. Og det kan vi gøre meget bedre, men det kræver bare, at vi bliver større, og vi får flere muskler til at kunne gøre det. Og sammen med Deutsche Hospitality og deres ejerskab, så har vi fantastiske muligheder ude i Europa. Altså det der med at bygge et fysisk hotel, hvis du har penge, så kan du jo bygge et fysisk hotel. Der er mange, der synes, det kan være sjovt at have prestige i at lave et hotel, fordi så ved de lige præcis, hvordan et 5-stjernet hotel skal være. Men det sværeste, det er at få personalet til at være glade for at komme der og give den service, som man gerne vil have, at det hotel, du nu driver eller arbejder på, skal give. Og det er det, jeg synes, vi har været dygtigst til. Det er faktisk at tiltrække noget personale og være en god arbejdsplads for mange, og det er jo det mest fantastiske ved det. Også at du kan skabe muligheder for nogen, der måske ikke har en uddannelse i branchen, men har lyst til at blive i branchen og udvikle sig med jobbet og skabe karriere for mennesker ind i min verden, verdens bedste branche. Største præstationer. Altså det er, du spurgte selv, hvorfor vi er her efter 20 år. Det må være den største præstation, det er, at vi overlevede. Vi har overlevet flere kriser, som har været virkelig svære at komme igennem. Senest har det jo været coronakrisen, men som har været dræbende for hotelbranchen, og også for os. Og for den udvikling, vi gerne skulle have været igennem indtil nu. Vi har været igennem en meget besværlig finanskrise, som har virkelig været tung for hotelbranchen. Og lige da vi åbnede i 2003, var det lige på ryggen af det, der blev kaldt IT-boblen. Og det var også en krise, der virkelig betød svære tider for vores branche, så det er nok nærmest det med, at vi har overlevet. En god nats søvn. Altså, det vi leverer som produkt, det er jo, at folk får en god nats søvn og er friske og veludhvilede til det, de skal præstere næste dag. Det må være det allerstørste formål med vores serviceydelse, det er, at de har en god oplevelse af hele hotelopholdet. Og jeg ved godt, at det meste af tiden, gæsterne er på hotel, der sover de, så det må være det vigtigste. Det største ting, der sker, er vel egentlig, at vi prøver at gå tilbage til 2003 og giver vores kunder og gæster mulighed for at købe hotelværelser til en pris, som er 20 år gammel. Og det synes jeg synes, det er et sjovt tiltag for at vise, hvor vi kommer fra, og det er en sjov mulighed for at fejre det også, så alle vores kunder og gæster kan mærke, også økonomisk, at vi har været her i så mange år. Det vigtigste, det er, at I bliver ved med at komme. Altså tusind tak, fordi I bliver ved med at komme. Husk at melde jer ind i Age Rewards, fordi det er en mulighed for os til at kunne belønne jer for jeres loyalitet. Og det er den bedste mulighed, vi har for at give jer en bedre oplevelse på vores hoteller. Og så ses vi forhåbentlig snart, i både Horsens og i Hillerød.